Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands bland selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Emil Frederiksen, dagens testkamp mod FCK er overstået. Det er den sidste, inden det går løs om en uge mod Brøndby. Hvad kan vi tage med fra dagens kamp? Ja, vi har fået en masse minutter i benene af alle spillerne, så det er helt sikkert noget, vi kan tage med. Og så ja, boldfølgen efter vi har været ude i lang tid, så det var dejligt at komme ind og spille. Og ja, der skal selvfølgelig forbedres nogle ting, men det ved vi også godt, at det er der også tid til her den næste uges tid, før vi står knivskarpt til mod Brøndby. Hvordan var det at spille på et nærmest tomt nationalstadion? Det er jo kun meget få mennesker, der er herinde udover jer spillere. Ja, til når man lige kommer i topvarmen, så synes man, det er lidt underligt. Men når kampen er i gang, så tænker man ikke så meget over det. Så fokuserer man bare på kampen og har rimelig meget omkring ørerne. Så det var faktisk ikke noget, man lagde mærke til. Men når man lige kigger rundt, så er det da lidt underligt, at der ikke er nogen tilskuere. Nu venter Brøndby her først, og så to vigtige kampe efterfølgende. Hvordan føler du, at vi står rustet til de to kampe? Jeg føler, at vi står rustet rigtig godt til de kampe. Jeg føler, at vi træner godt. Vi har haft nogle gode træningskampe, hvor vi har selvfølgelig noget, der skal bygges på. Men jeg synes, at vi har vist fint takt, og vi føler os helt sikkert klar til Brøndby og de næste par kampe. Og hvad med stemningen på holdet? Er det samme, som det var før, ja, selvom vi ikke har set hinanden i noget tid? Det er 100% det samme, som det var før. Det er lidt anderledes, men vi ikke har vores omklædningsrum. Men sådan er det, man må lave de jokes og det pjatteri efter træning, inden man tager hjem.